vores lands udenrigsminister. Ja. Han er iskold. I et interview for 2 uger siden sagde udenrigsministeren, at Danmark sagtens både kan være kritisk indstillet og samtidig forsøge at sælge danske produkter til sauderne. Man kan vel ikke skille tingene ad. Man kan vel ikke komme ned og sige, I må ikke halshugge folk, vil I øvrigt gerne købe noget smør? Jo, det er lige præcis det, vi har tænkt os at gøre. Okay. Han er da iskold. Ja, iskold. Iskold. Og frisk. Ja. Det er da bare lige... Har I bare løs, så får I noget smør. Ja, præcis. Og så sætter jeg bare det, I kan få saltet eller usaltet. Ja. Vi er sådan set pænt ligeglade. Ja. Vi kan køre cortesia og lortpakke. Vi har masser af det, og I har åbenbart mange, der skal halshugges.